Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Berit Rosenfeldt, og på min kanal laver vi kort og skrab og leger med papir generelt. Lige i denne her film, vil jeg vise jer, hvordan man laver det her kort, som er baseret på, at man bruger et stempelsæt her, som hedder Inventor 375. Der har man sådan en fane her, som man kan bruge som baggrundsstempler. Men her har jeg lavet det lidt til et forgrundsstempel ved at lave fanen, sådan at den kan køre rundt her. Så den samme teknik har jeg brugt ved at bruge det andet. Det er et kamera, det her. Og der har jeg lavet andet kort med nøjagtig samme teknik som det her kort. Bare nogle andre farver. Og en lidt en anden pynt hernede. Men ellers så er det nok de samme taktik, som om man laver det ene eller det andet kort. Det kan man godt komme til på den her film. Men velkommen til, og nu vil jeg lige vise jer, hvad man skal bruge for at lave kortet. Til kortet skal vi bruge følgende materialer. Jeg har en kortbase, og den her gang har jeg valgt at lave den i et stykke kvistkarton. Så har jeg en baggrund. Og jeg har sådan noget her, hvor jeg har brun bagside og farvet forside. Nu skal jeg ikke bruge den i grøn, jeg skal bruge den i sort, men det laver vi om på. Jeg har ikke mere sort af det her. Der er jo kun nogle ganske få ark sort i den her blok, så jeg har et stykke grønt her. Så skal jeg bruge et stykke akvarelkarton, det er bare den tynde. Og så skal jeg bruge et ekstra stykke karton til at lave for eksempel teksterne, og til at lave selve den der fane, der kører rundt. Den kan jeg lave på den her. Så har jeg mit stempelsæt. Og det er den, der hedder Inventor nummer 8. Og der har man den her vindblæser der. Ja. Så har jeg noget sværte. Jeg har noget embossing sværte og noget sort embossing pulver. Jeg har de tre farver, jeg vil bruge på baggrunden. Man kan bruge, hvad man vælger. Jeg har jo min yndlingsbrun her. Pumice Stone, den er gråbrun. Vintage Photo, den er rødbrun. Og så har jeg Hickory Smoke, den er grå. Så det bliver lidt et herrekort med den her farvetone. Så har jeg den, der hedder Archival Ink til at hvad det hedder, at stemple. Men når jeg gerne vil stemple noget tekst og de der faner, der skal køre rundt. Til teksten, der har jeg allerede skrevet sådan en lille tekst på min nye gamle skrivemaskine, og den har jeg punchet ud på, med en, der hedder 1¼ tomme. Og så har jeg en ekstra punch her, der hedder 1½ tomme. Den bruger jeg til at lave en pyntekant rundt om, når vi når så langt. Det ser vi på. Så skal jeg også bruge 5 af de her soldater, eller brats, eller hvad man vil kalde dem. Og jeg bruger noget sort maling i det her tilfælde. Så det er alt, hvad jeg skal bruge til kortet, så og så noget lim og sådan lidt, som selvfølgelig. Så. Men lad os komme i gang, og god fornøjelse. Jeg vil begynde med at lave min baggrund her. Som sagt, så har jeg jo sådan en blok her, hvor jeg har en masse forskellige karton med brun baggrund. Men der er kun 2 stykker sort, så de er hurtigt brugt. Så jeg finder de farver, jeg ikke tænker, jeg bryder mig så meget om. Og så laver jeg dem lidt om. Jeg tager simpelthen lige og tager mit sandpapir, og så tager jeg lidt i kanterne. Så tager jeg min sorte maling. Det er akrylmaling, den her Black Soot. Det kan være hvilken som helst akrylmaling, man har lyst til. Men den maler jeg her. Man kan også male først og bruge sandpapiret bagefter. Det kan man selv om. Sådan. Så maler jeg lige kanterne lidt. Sådan. Og så kan det ligge og tørre, indtil vi er kommet så langt, at vi skal bruge det. Så er det tørt for lang tid siden. Det tørrer ret hurtigt, det her. Jeg skal lige have det helt sort herovre. For jeg skal ikke bruge den grønne nødvendigvis inde bagved. Sådan. Og så lægger jeg lige det over til siden herovre, så kan det tørre herovre. Og så tager jeg lige og gør mit det her
Det er sådan et underlag, man bruger til, at, når man skal lege med farve. Så får farven sådan en bedre, og det bobler lidt bedre, når man bruger underlaget, frem for at bruge selve den her nede, selve modden her. Så finder jeg mit stempelværktøj. Her. Og man har den her en anden type, det er fuldstændig ligegyldigt. Så tager jeg mit akvarelkarton. Det er helt klart akvarel, 200 gram det her. Og så tager jeg mit stempel, det er den her fane, og lægger på, så jeg ligesom ved, hvor jeg vil have den hen. Sådan. Så. Og så lægger den her hernede. Så. Sådan. Og så samler jeg den op. Jeg sørger for, at der står rubber her på min. Har man en lidt snældende en, så tager man den der skumdims ud af den. Så tager jeg mit pudder her. Det skal jeg bruge til at lige at neutralisere mit papir, så mit embossingpulver det ikke hænger fast. Er man ikke så tålmodig, så kan man lige skrue bunden af her. Det gør jeg tit. Og så tager jeg en pensel. Og så får den lige sådan her i stedet for. Så går det lidt hurtigere, så er man fri for det. Og så kan jeg skrue min bund på igen her. Sådan. Så er jeg sikker på, at det her sorte embossingpulver, det ikke hænger fast nogle steder, hvor jeg ikke vil have det. Og med den sorte embossingpulver, der er det faktisk meget vigtigt, det her step, fordi der skal ikke ret meget til, så hænger det fast. Så tager jeg min Versamark. Den, der hedder vand. Det er sådan noget klister. Det klister rigtig godt, det her. Det tager lang tid om at tørre. Det er det, der er fordelen ved det. Det er, at det holder sig vådt meget længe. Det er ikke det, der får embossingpulver til at hænge på papiret. Ikke permanent i hvert fald. Det er det, der får embossingpulver til lige at blive der, indtil man får det smeltet. Og jeg giver den lige et par gange. Fordi man skal sådan lige være lidt ops på, at man får det stemplet godt. Og den får lige lidt mere herinde i midten. Jeg skal lige være 100% sikker. Det er svært med sådan et stort stempel her at få midten stemplet pænt. Så vi forsøger. Sådan her. Og så satser vi. Det er lidt svært at se, men så vidt jeg kan se, så er den der. Sådan. Så tager jeg den her væk. Jeg lader mit stempel sidde, for jeg skal bruge det igen lige om lidt. Så tager jeg mit sorte sværte her. Eller pulver, undskyld. Og så giver jeg den noget sort embossingpulver her på. Sådan. Så kan I se, det kommer fint her på. Sådan. Og man skal være sådan lidt. Det skal være over det hele her. I kan se, jeg har misset lidt her nede i bunden. Sådan. Så. Så er det godt, som det er. Og I kan se, at selvom jeg har kommet lidt af det der pulver på, så sidder der stadigvæk lidt herovre. Der, hvor magneten var. Der sidder der lidt sort pulver, og det vil jeg ikke have. Det skal jeg prøve lige at have væk. Sådan. Og så er det fint. Så varmer vi det med varmepistolen. Jeg finder lige min pincet. Her så jeg ikke får brændt mine fingre. Og så varmer jeg med varmepistolen. Den lader jeg lige varme lidt op, inden jeg fortsætter med den. Og så tager jeg den fra bunden af, til det begynder at smelte. Sådan. Og så kan vi tage det for.
Så. Så er den smeltet ud over det hele her. Og jeg kan lige lade den køle af, inden jeg giver mig til at farve den. Imens så kan jeg stempel igen. Jeg tager det almindelige, det her bare et stykke almindelig Nena hvid papir, som jeg bruger, og så stempler jeg kun det øverste hår, fordi jeg skal kun bruge selve den der fane, der kører rundt. Så jeg tager bare lidt på den her side her. Sådan. Ja. Og den tager jeg bare med sort archival blæk her. Den behøver jeg ikke at embosse. Og jeg skal jo kun bruge det inderste her i. Sådan jeg kan få klippet min det ud, det der kører. I kan se, den har lidt herovre, i den side herovre. Ja, det er lidt svært at få det til at stemple. Sådan, så er den ved at være der. Ja. Så er det fint, som det skal være. Den får lige en gang mere. Jeg trykker lidt hårdere. Det er sådan lidt svært, fordi min bord, det giver sig. Så det bliver ikke altid perfekt. Så den lader jeg lige ligge her. Og så er jeg færdig med mit stempel. Det sætter jeg på her igen, og så kan vi lægge det her over til siden. Sådan. Og så har vi de to, vi kan give os til at farve lidt. Okay. Og der tager jeg mit underlag her, og det er egentlig noget at gøre med, hvordan farven den bobler op. Og det gør den bedst på, når man har sådan et stykke kraftpapir. Man kan også vælge den brune her, det er helt ligegyldigt. Det er bare lidt nemmere at se, når det nu er den hvide her. Og jeg tager min blæk. Det her, det er helt almindelig distress ink. Man kan godt bruge oxid, hvis det er det, man har. Det er helt op til dig. Jeg tager pomace stone her, giver den lidt af det. Så tager vi hickory smoke. Giver den lidt af det. Og jeg tager den, der hedder Vintage Photo. Den er lidt mere rødlig i det. Og den får den også en lille smule af. Og så får den noget vand. Sådan der. Og det er derfor, det er vigtigt at bruge akvarelkarton lige til det her. Og så tager jeg mit stykke papir i, og så smatter jeg det lidt rundt. Og lige giver det chance for at suge en lille smule. Det er jo akvarelkarton. Det skal lige have lov til at suge ind. Sådan der. Og det er jo ikke nogen særlig stærke farver, så det der sker ikke så voldsomt nu. Bare vent til det lige tørrer.
Så har jeg fået lavet en smuk baggrund her. Synes jeg. Nu værmer jeg lige lidt på den anden side, så jeg ligesom kan få det jævnet lidt ud. Men sådan ser den ud nu. Så vil jeg gerne have lavet den her også farvet, men i og med at det her var en af karton, så kan man altså ikke komme så meget vand på, som jeg har gjort. Så jeg tager min Hickory Smoke, og så tager jeg en blending tool. Og så giver jeg den lige, for jeg vil have dem her grå, de her faner herinde. Så de får mest bare grå farve. Så jeg vil godt have, at det skiller sig lidt ud, når vi nu når til at få den lagt ovenpå. Ja. Sådan. Og så for at de ikke skal blive alt for kedelige, så får de lige et par dråber med vand. Så har min splatter her, og så får den lige et par dråber her, sådan at vi dog kan få lidt variation i farven. Og det tørrer jeg også. Så er der lidt variation i den. Nu vil jeg så tage min lille saks her, og så vil jeg give mig til at klippe selve fane bladene ud her. Og det vil jeg nok sætte op på dobbelthastighed. Når man klipper, så skal man igen huske, at der hvor teksterne står på saksen, eller hvis det nu havde en kærv, ligesom en af de andre her, den her, så er det på højre side. Der står også tekst på her. Så det er altid mod højre, også på den her saks. Specielt på den her saks, fordi det er sådan en, der er selvslibende. Så den har sådan en ruffelt kant på den ene side. Og den er ikke så pæn at klippe med. Så. Men jeg kører det lige op til dobbelt hastighed, så går det lidt hurtigere det her. Så har jeg fået klippet min fane, og så kan man jo godt se, at jeg er jo ikke verdens bedste i at klippe. Så jeg tager lige min sorte sværte her, og så sværter jeg rundt i kanterne, fordi så kan man ikke se, hvis jeg ikke har klippet, hvis jeg ikke har ramt lige præcis. Så det er ligesom lige meget, kan man sige. Om man har ramt i kanterne eller ej, det betyder ikke så meget her. Sådan. Og så har jeg en fane, der er præcis til at sætte her på, ikke? Når kortet er, vi skal til at montere det sammen. Okay. Og jeg har min sorte kant her, rundt her. Okay. Og vi har den her i midten, så det bliver rigtig, rigtig fint. Jeg skal have min kortbase fundet frem, den er her. Det er en helt almindelig A4 side, jeg har delt, og så har jeg bukket den på midten her og givet den et godt klip med min bonefolder her. Og så har jeg den sorte her, den kan I se, den er lidt for lang i den ene ende, så den tager vi lige og kapper lidt af her. Sådan. Så skal vi se, om den ikke passer. Det bliver sådan nogenlunde. Så tager jeg mit sandpapir igen, fordi jeg vil godt ned til den næste farve her. Det er så i mit tilfælde, bliver den sådan lidt grålig hernede, eller brun, ikke? Jeg vil ned til den der brune farve. Se. Så er den helt rundt i kanten, så den bliver lidt mere rustik i det. Ja? Sådan. Og så passer den lidt bedre på mit kort, synes jeg. Selvom det lige pt. Ser lidt dumt ud med det grønne der i midten, så skal man ikke tænke så meget over det.
Jeg lægger noget dobbeltklæb på her. Eller man kan bruge flydende lim, det kan man selv om. I det her tilfælde bruger jeg lige dobbeltklæb. Sådan. Og så har jeg min nål her. Den er rigtig god til at bruge i stedet for ens negle, så kan man bruge den her. Sådan. Til at tage alting væk med. Sådan. Eneste problem med sådan nogle her, det er, at de er runde. Så de løber alle mulige steder hen. Så sætter jeg den på her. Og der er det smart, hvis man kan sætte den nogenlunde lige. Det kan godt være rigtig, rigtig svært. Så det bliver det her i hvert fald ikke. Sådan. Så skal vi have den her skåret ned til størrelse. I kan se, den er alt for stor jo. Så der skal vi også have skåret lidt af den rundt i kanterne her. Jeg tager sådan cirka sådan et stykke rundt her til at starte på. Det er svært at sige, men der er cirka en halv centimeter, tænker jeg. Og så ser vi, hvordan det kommer til at passe. Ja. Så skal vi have lidt mere af i længden, kan I se. Sådan der. Jeg tager lidt mere af længden hernede. Man kan godt give sig til at måle, hvis man ikke er så god til sit øjemål. Så må man måle lidt. Sådan, så kan I se, så passer den fint dertil. Jeg vil gerne have den sværte lidt sort i kanterne, så jeg tager min sværte og min blending tool her. Og så sværter den lidt i kanterne, sådan her. Sådan. Og så skal jeg have sat min vinge fast herinde. Og der har jeg jo en af mine brads, den femte brad. Den skal jeg bruge her. Så jeg lægger den lige sådan der, og så lægger jeg min vinge på her, hvor jeg gerne vil have den. Og så laver vi et hul sådan cirka i midten, ikke? Og sætter min brad i her. Sådan. Så gør jeg det, jeg tager mine vinger her, og så bøjer jeg dem lige en lille smule. Ikke? Det kan man selv om, hvordan man gerne vil bøje den. Jeg bøjer dem sådan lidt indad her, så de kommer til at fylde lidt, ikke? Så de ikke ligger helt fladt på mit kort. Men at det sådan kan indikere til folk, at den her altså kan dreje rundt, ikke? Sådan. Så sætter jeg en brad i hver hjørne, mere fordi det sådan skal se pænt ud. Ikke fordi den sådan skal holde noget, men jeg sætter en sådan i hver hjørne her. Sådan. Oh. Jeg skal lige have begge ben med ned i hullet. Sådan der. Og det er mest bare fordi, jeg synes, det bliver pænt på det her kort. At sætte sådan en i hver hjørne. Sådan. Så. Og den sætter jeg her. Sådan. Så har jeg fat i den, og så skal jeg have nogle skumpuder på og have sat mit kort fast. Sådan der. Og jeg sætter mine skumpuder her oven på bratsen, fordi så ved jeg også, at så sidder de ligesom fast, ikke? Det er sådan en god tricks lige at gøre det. Ja. Sådan. Den er tom. Så kan vi lige tage en mere her. Midt på. Sådan. Og så kan vi, så er det at sætte den fast her. På. På mit kort. Sådan.
Nå, jeg skal prøve at få den sat nogenlunde lige. Ja. Det kan være lidt svært også. Sådan. Så må det være sådan, og den her, den kan stadigvæk køre rundt jo. Så har jeg min lille tekst herovre, som jeg har lavet. Hvor der står, jeg er din største fan. Den vil jeg have til at sidde hernede. Ja. Men jeg synes, den er lidt kedelig, den her farve, så jeg tænker, vi laver den i pumistone her. Sådan, at man ligesom har lidt mere farve på den. Så skal vi også have lavet en kant til den. Sådan. Jeg giver den lige sådan en lille smule gråt her. Sådan. Og så skal jeg have fundet et stykke karton, der kan passe hertil. Der har jeg nok et stykke i den her, der kan du. Jeg kan tage en sådan en sort en her. Ja. Og der har jeg den punch, der hedder, det her det var 1¼. Så skal jeg have fat i den, der hedder 1½ tomme. Og så skal jeg punch et stykke af den farve, jeg gerne vil have. Og jeg tænker, det bliver den der. Der er ikke rigtig noget gråt her i. Så det må være den sorte her. Så puncher jeg sådan en her. Og så kan jeg sætte den fast her på. Der kan vi tage et stykke skumfidus også. Her er sådan en kæmpe rulle her. Der er ikke en, der var en, der var mindre her. Sådan. Jeg tager, jeg sætter på her. Og så sætter jeg min tekst på. Sådan. Ja. Så er den fin til at sidde der. Hvis jeg så også kunne få den til at sidde nogenlunde lige. Sådan. Og så kan den sidde her. Jeg vil lige have en af de små. Der. Den her, den kan passe her på. Den er ikke så høj, den her skumfidus. Og så står der, jeg er din største fan. Det kan stå hernede. Sådan der. Sådan. Så har vi et kort her, der er smukt og sjovt. Ikke? Sådan til en, man ikke lige ved, hvad interesserer. Måske lidt fodboldinteresse eller lidt elektriker ting. Så. Men sådan endte det kortet her. Tak fordi I kiggede med. Husk at trykke på thumbs up og tryk på abonner, hvis du vil se flere film fra min kanal. Og så glæder jeg mig til at se jer igen. Hej hej.